Czerwona kalina pochyliła się, czołość nasza sławna Ukraina zazieliła się. A my tu czerwoną kalinu підіймемо, a my naшу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Привіт, друзі! Привіт, друзі! Це Олександра. А це Олександр. А це наш гість. Мене звати Якоб, і я данець, і дуже приємно познайомитися. Клас. Okay, nu switcher vi over til dansk. Vi tager den lige på dansk i dag. Og det er Jakob, vores gæst, som jeg har inviteret til vores lille podcast. Og Jakob, han er sprognørd, finder vi ud af. Han har i hvert fald studeret omkring 7 sprog. Og det, som vi er meget imponeret over, hvor godt Jakob taler dansk. Eller ukrainsk. Også dansk. Også dansk. På tidspunkt så har vi hørt, at han taler også dansk. Ja. Det er ikke fedt, Jakob. Ja, men i dag kommer vi til at tale netop om dansk og ukrainsk. Vi kommer til at tale om sproget, fordi det har i virkeligheden meget stor betydning for os alle. Og vi tænker ikke over det i hverdagen. Jeg tænker, altså der var noget med nogle citater fra nogle kendte mennesker. I hjælper mig med dem. Ja, jeg kan starte med et citat, som jeg lever meget efter, nemlig Nelson Mandela har sagt: hvis du snakker til en mand på et sprog, han forstår, snakker du til hans hjerne, men hvis du snakker til ham på hans eget sprog, snakker du til hans hjerte. Man kunne ikke sige smukkere. Det er virkelig fantastisk. Og det var også en citat, du kom med, Alexander Goethes citat. Jo flere sprog du taler, jo flere gange du er et menneske, som betyder, du kommer til at leve de historier og de ting, du oplever med at tale den sprog. Ja. Det er fantastisk. Det er helt vildt fantastisk, og det betyder noget for os alle sammen. Og ligesom H.C. Andersen sagde, at livet er at rejse, ikke? Så det er de der muligheder, man har lige pludselig. Verden åbner sig for jo flere sprog man kender, og jeg tænker, Jakob, det kan du godt relatere garanteret. Rigtig, rigtig meget. Ja. Jeg tænker, at vi griber den ind på den vinkel, eller fra den vinkel, hvor vi sådan hver især siger, hvad betyder sproget for os, især modersmål? Nu taler vi sådan om dansk og ukrainsk. Hvad synes du, Jakob? Jamen altså, et sprog er jo en stor del af et lands identitet, og man kan jo sige, danskere er utrolig stolte af vores sprog. Vi er jo et lille sprog, hvilket betyder, at vi for at begå os i verden, så er vi jo nødt til at lære engelsk fra tidlig stadie. Men når vi er ude i verden, og vi møder andre danskere, så værner vi stadigvæk utrolig meget om vores modersmål. Ja. Altså det er en del af, det er ligesom, jeg har haft dansk som en passion hele mit liv. Mm-hmm. Og jeg mener, det er utrolig vigtigt, at man beskytter sin nationale identitet ved at værne om sit sprog, især med hensyn til præcis omkring dansk, at der ikke kommer for meget engelsk ind i det, selvom det er svært at undgå. Ja, ved du hvad, du giver bare altså virkelig god pointe her, fordi jeg tænker ofte, når man taler dansk, så møder man rigtig mange unge mennesker især, som bruger rigtig mange af de der slangs, og det gør jeg også, det smitter egentlig en gang imellem, hvor der er nogle engelske ord falder i, men det har du egentlig rigtig meget sådan god pointe i. Vi har også sagt og har snakket til, at uanset hvilken sprog man taler et sprog, det er også en kulturel kode, man har. Og så specielt, som du har fortalt, at uanset hvor du er i verden, og når du hører dansk, så kan du godt relatere sig til det, du kan føle sig selv hjemme. Men så kommer en anden ting. Vi var nysgerrige, og vi er selvfølgelig ikke bekymrede, men nysgerrige på at vide. Da jeg var ude at rejse i verden, så
så kunne jeg se danskerne, og hvordan de er, når de møder hinanden, og når de hører hinanden. Og så mit spørgsmål er, hvorfor danskerne elsker deres sprog, og hvorfor kan de relatere sig, og så føler sig hjem, når de hører dansk sprog. Kan du forklare, Jakob? Jamen, for at vende tilbage til det, jeg sagde før, altså det er jo netop fordi vi er et lille land og en lille nation, så er det jo ekstra, man kan sige, jo mindre land og mindre sprog man har, jo vigtigere er det, at man passer på det. Okay. Og det er utrolig vigtigt, i hvert fald for mig personligt, at når jeg rejser i udlandet, så jeg er dansker først og fremmest, mere end noget andet. Jeg er selvfølgelig også europæer, og jeg er interesseret i fremmed kultur, men jeg er først og fremmest dansker, og vi skal passe på vores. Det især i den her tid, vi lever i dag, der er det, hvor skal vi ikke bare sige, større lande prøver at udslette mindre lande, er det især vigtigt, og som vi snakkede om før, at et sprog, en nation dør, når det sprog dør. Ja, det er faktisk, det betyder faktisk rigtig meget for vores sprog, og jeg tænker, at vi ukrainer, vi har noget at lære her, fordi vi har ikke været så gode til at værne om vores sprog, og der har vi nogle historiske grunde til. Og det er især, jeg lagde mærke til, efter Ukraines invasion af russerne her i 2022, så er der selvfølgelig mange flygtninge, ukrainske flygtninge, der er kommet til Danmark. Og der oplevede vi sådan, i mange af vores ukrainske foreninger den samme klage igen og igen, hvor det var mange ukrainer har fået tolke, som er russiske, fordi der som ukrainer kan vi tydeligt høre, om mennesker taler ren russisk fra Rusland, eller om de taler russisk fra Ukraine. Altså der er jo nogle dialekter der, ikke? Og det undrer mig rigtig meget, fordi at før krigen i Ukraine 2022, der viser statistikken, at der boede omkring 6.000 russer i Danmark og 16.000 ukrainer i Danmark. Så det er meget interessant, at i sådan nogle statslige institutioner, at man vælger at invitere russiske tolke frem for ukrainske tolke. Hvad tænker du, hvilke tanker gør du omkring det? Hvad er grunden til at for eksempel Danmark eller danskerne har svært ved at forstå, at det ikke er det samme? Det er jo selvfølgelig min egen personlige fortolkning af det spørgsmål, men jeg har et indtryk af, at rigtig mange danskere simpelthen ikke kender forskellen på ukrainsk og russisk. Og for mig, der efterhånden har studeret sproget i lang tid, jeg ved, at der er det folk for eksempel skal vide, det er, at der er meget stor forskel mellem ukrainsk og russisk. Der er større forskel mellem de to sprog, end der er for eksempel på ukrainsk og polsk, for at tage et simpelt eksempel. Og der er nok, har nok været, jeg skal være ærlig at sige, at før krigens start, der vidste jeg ikke ret meget om Ukraines historie og det ukrainske sprog. Men det har jeg så fået noget gjort ved i de sidste 3 år, mens krigen har varet. Og jeg tror simpelthen ikke, at de offentlige myndigheder har ikke haft den tilstrækkelige viden til at kunne forstå, hvad er forskellen mellem ukrainsk og russisk, simpelthen fordi det har været ren og skær uvidenhed. Men det er min egen fortolkning. Ja, men det er i hvert fald ret at vide, fordi der kan vi ligesom snakke om det, og jo flere danskerne vi hører, jo bedre kan vi forstå, hvordan vi kan rette op på det problematik. Og jeg kan sådan
meget godt relatere til, hvad du siger, fordi personligt, jeg kommer fra et ukrainsktalende familie i Ukraine, og man skulle forestille mig, at mit modersmål var et og alt, men jeg studerede så i østlige del af Ukraine, mens jeg var ung, og der oplevede jeg rigtig meget krænkelse i forhold til ukrainsk. Så jeg har fundet ud af med tiden, at ukrainsk, det har altså ikke været et successprog for mig, og det har altså resulteret i, at for eksempel mine børn, som er født i Danmark, de taler ikke så godt ukrainsk, fordi at det ikke det, jeg ligesom forsøgt at give igen, for det er bare ikke noget succes, altså ukrainske sprog. Og det er jo også sådan rent historisk, der er der rigtig mange ukrainere, der kan fortælle, især fra min bedstemors tid for eksempel, at man kunne blive sendt til Sibirien, fordi man talte ukrainsk sang for eksempel, ikke? Ja. Eller for at kunne ligesom komme ind på universitetet og studere, der skal du kunne kun russisk hele vejen igennem. Så det er ligesom været prestigefyldt at tale russisk i Ukraine. Så det er ligesom det, der har gjort, at rigtig mange ukrainere har valgt at overleve ved at lære russisk og tale kun russisk, for ukrainsk, det var usikkert. Der er noget usikkerhed i det, om du overlever eller ej, så derfor er det bedre at lade være med at bruge. Altså Alexander, jeg ved, at der var lidt andre forhold hjemme hos dig, fordi du har jo en mor, der taler russisk. Ja, men jeg har en helt anden historie faktisk i min familie, så det er ret sjovt, fordi på et tidspunkt så havde vi på besøg nogen, og de så os ude om aftenen spise i familien, så min bror, mig, min far og mor, og så mig og min bror, vi sidder sådan på kryds og tværs med hinanden, og så når vi snakkede med mors far, vi snakkede ukrainsk, da vi snakkede med vores mor, så snakkede vi russisk, og så de var meget nysgerrige, hvordan kan det lade sig gøre ligesom i en familie, hvor man taler forskellige sprog, men det var helt normalt, fordi jeg kommer fra vestlig Ukraine, og i vores familie så var det ukrainsk altid, men til gengæld så kom tilbage til det talemåde, jo flere sprog du taler, jo mere menneske du er, så det er bedre at snakke andre sprog, men de har ikke haft problematikker. Mm-hmm. Så selvfølgelig på de alle i skoleinstitutioner eller universitetet eller de andre steder, så skal man snakke ukrainsk sprog, for jeg har ikke haft nogen problemer. Mm. Så det var liberalt tilgang, men selvfølgelig man skal respektere det land, man bor i, og den undervisning man får, og så selvfølgelig respekt man har i sin egen land. Ja. Så det, ja. Men der er også, altså de sidste 30 år, hvor Ukraine var selvstændig land, det har også, tror jeg nok, været alt for sparsom reklamering af ukrainske sprog. Og jeg tænker, at du har jo lært ukrainsk, og du ved, hvordan det var at lære ukrainsk. Hvad synes du om det? Hvis jeg skal tage den kort, så eller forsøg. Hvis du aldrig nogensinde har studeret et slavisk sprog før, så er der rigtig mange udfordringer med ukrainsk, fordi men det gælder alle slaviske sprog, at der er rigtig meget grammatik, som for os er ubekendte. Og noget af også, jeg har bemærket, især i den her proces, det er, at der i høj grad mangler kvalitetsundervisningsmateriale til ukrainske sprog i forhold til, hvad vi kan kalde de store sprog, som for eksempel spansk og fransk og tysk. Ja. Ukrainsk virker underprioriteret, og det forestiller mig, at i høj grad kan have noget at gøre med det, som du lige snakkede om, nemlig at ukrainsk historisk set ikke har været anset for et prestigesprog. Altså hvis man ville noget i det gamle Sovjet, så snakkede man russisk. Netop. Ja. Og jeg har været i forbindelse med en masse undervisningsmateriale, men især, altså det har været for eksempel været en udfordring at finde gode ordbøger, som kan forklare noget af de
komplekse grammatiske aspekter omkring det ukrainske sprog, for at ikke at blive teknisk, sprogligt teknisk her, men der er nogle ting, som er udfordrende, hvis man aldrig har lært et slavisk sprog før. Ja, det giver god mening. Manglende information, manglende materialer til at lære sprog helt fra starten. Det var din udfordring. Altså hvis man skal tage jeg kunne godt tænke mig at hive et meget konkret eksempel frem. Spændende. De fleste, der har prøvet at studere sprog på hobbybasis, kender appen Duolingo. Ja. Og i forhold til andre sprog, så er Duolingo på deres ukrainsk kursus det er for kort og for udetaljeret, og grammatikken bliver ikke forklaret. Og jeg kunne fremhæve mange andre ting, så for at sammenligne med den erfaring, jeg har fra andre af deres sprogkurser, og Duolingo er ikke enestående her. Det er det samme, jeg synes, jeg ser i forbindelse med andre sproglæringsmaterialer, jeg har fat i. Det er ikke den samme kvalitet. Ja, så der mangler vi sådan ligesom promovere vores sprog lidt bedre. Bedre produkter til at promovere sproget. Ja, så det skal vi arbejde på. Måske ikke hjælpe os. Ja, også hvorfor det kunne være spændende at lære ukrainsk. Jeg synes, det var sådan en rigtig god pointe, du gav der, da vi talte sammen. Bare det der med at fortælle, hvad hver måned på året hedder. Ikke? Fordi du sagde, der var noget smukt omkring det. Jeg synes, det var sådan meget... Det ukrainske folk ved jo formentlig, at jeres måneder har nogle betydninger. For at tage nogle simple eksempler. Listopad, det er jo et blad, der falder ned. Og det er november. Tjalven, det er det røde, det er juni. Ja, det er juni måned. Og så har du Lyutag, det er februar, det er den stride. Det betyder direkte strid eller besværlig. Nemlig, og det er så spændende, fordi det er sådan en decideret forbindelse til naturens gang. Altså, og hvad er det næste måned, vi har? Vi har Berezin, og Berezin, det betyder også... Berez, det er birketræet. Lige præcis. Ja, fordi birketræet begynder at få... Og man kan få også faktisk birkejuice ud fra birketræ, og i Ukraine det er meget udbredt, fordi den har jo naturlige egenskaber, og den er faktisk rigtig god og sund. Ja, det er rigtigt. Det er meget sådan en god pointe. Men hvordan er det så med at lære dansk? Altså, der er mange ukrainere, der døjer med det der med at lære dansk, og faktisk har svært ved at bruge sproget, når de har egentlig lært det. Altså, hvad tænker du, altså, hvad er det for en god råd, kunne man give der? Det bedste råd, jeg kan give til enhver, der lærer et sprog, det er, at du må aldrig nogensinde være bange for at lave fejl. Du må aldrig nogensinde være bange for at prøve at snakke med et menneske, selvom du ikke snakker perfekt sprog, fordi det kan du aldrig gøre, og du lærer af dine fejl. Og jeg er klar over, at der historisk set har været en frygt for, at når man snakkede et fremmed sprog, så skulle man snakke det perfekt. Men det kan man ikke. Det er urealistisk. Du lærer ved at snakke med mennesker, først og fremmest. Du må aldrig nogensinde være bange for at snakke med danskere. Og blive ved med at snakke dansk, selvom nogle danskere måske vil prøve at hjælpe dig ved at slå over i engelsk. Ja, eller rette. Ja. Eller rette, altså. Men hver af os har vores egen historie, hvordan vi har faktisk overgået den her barriere, eller den frygt, som du har fortalt, ligesom den, at være bange, at være bekymret for, at jeg siger noget forkert. Og så hvad især, kan du fortælle for eksempel din historie, ligesom hvordan var det for dig, Alexandra, at lære dansk, og hvilken måske en sjov historie, og hvordan det har hjulpet dig at faktisk vende sig til at
snakker dansk eller taler dansk? Ja, altså ganske kort, min eksmand, han har sendt mig ofte til hans bedstemor, som var fra Sønderjylland, og hun talte jo kun dansk. Ja. Det vil sige, hver gang han kørte på arbejde, så tog han mig med og satte mig af ude hos hende, og så kunne jeg tilbringe hele dag. Det var den bedste sprogskole, man kunne få. Altså, til gengæld har jeg så begyndt at snakke sådan lidt anderledes, det der med dialekter i Danmark, det vidste jeg ikke, det findes, som det gør, fordi jeg begyndte at sige Jan, og hvad laver du, og så videre, så folk de troede, jeg var fra Sønderjylland. Og så på et tidspunkt var det, vi sad sådan sammen, fordi vi både kogte og bagte, og vi tilbragte i hvert fald meget tid sammen, og hun var virkelig en god lærer. Og så skulle jeg fortælle hende, at jeg synes ikke, at der er så meget skov i Danmark. Og jeg skulle til at sige skov, men jeg kom til at sige sko. For jeg kunne ikke høre forskel, det der med at høre forskel, ikke? Og så sad hun sådan, var lidt bekymret der, kunne jeg se på hendes ansigtsudtryk. Og jeg kunne ikke forstå, hvad jeg har udtalt, og det hele, som jeg skulle. Og så siger hun, jamen jeg har jo et par vintersko, og jeg har et par sommersko, og jeg har et par støvler. Og så gik det op for mig, at jeg udtalte skov forkert, ikke? Ja. Så det var, ja. Men det var netop det der med at ikke være bange. Men du har praktiseret sproget med hende. Det var den bedste oplæringsproces, du har fået. Ja. Jeg har jo også været i situationer, hvor jeg har været tvunget til at bruge et andet sprog end både engelsk. Altså jeg har været i situationer, hvor jeg har været nødt til at snakke både ukrainsk og spansk og andre fremmedsprog, simpelthen fordi det var den eneste mulighed, der var for at snakke med de mennesker, jeg havde omkring mig. Netop, og det er jo også den bedste kilde ligesom at lære sproget fra. Og min historie, det sjove historie, faktisk det var til frivillig arbejde med international fodboldturnering. Og så på den gang så skulle jeg være et sådan medhjælper til vores ukrainske fodboldhold under 21. Og så har jeg brækket min ben før turneringen, så jeg kunne ikke køre i bilen. Jeg kunne ikke transportere dem. Men så fik jeg til gengæld hjælp af frivillige, og jeg tror han var 75 år. Mm-hmm. Men disse slags mennesker, de gamle mennesker, de er de bedste til lære, og så de er de bedste undervisere, fordi jeg var bange, og jeg havde den der i mig selv, og den trauma, og jeg tror, den stemmer også fra Ukraine, hvor jeg var ikke sikkert, at jeg taler det rigtigt, eller måske jeg siger noget forkert. Så sagde jeg til ham fra dag 1, siger jeg tror han hed Bjørn, kan du tale til mig dansk, og hvis jeg laver noget fejl, så måske du kan lade det være, og så fortælle ligesom, så kan jeg rette op. Og så det gør han så. Og efter den erfaring på 2 uger, vi har været sammen hver dag, så den barriere, den har forsvundet. Og jeg efter turneringen, så kunne jeg se ligesom, okay, det kan gøres på forskellige måder. Mm-hmm. Man kan gøre det på den måde, for eksempel når man er frivillig. Man kan også snakke med børnene, fordi de er også nogle af de bedste. Fordi de griner, men de retter op, men de gør det med fuld hjerte. Jamen, det er jo så dejligt. Altså, jeg har jo nemlig også 2 børn. Fra små har de lært mig, hvordan jeg skulle udtale tingene rigtigt. Det var også. Men jeg tænker, ud fra det her, der kan vi uddrage sådan set flere faktorer, der kan hjælpe andre, for eksempel ukrainer, at lære den sprog. Det er det med at ikke være bange. Bare bruge det. Den anden, det der med at tilbringe tid med nogle ældre mennesker, som måske ikke kan andre sprog, fordi så er man ligesom tvunget, ikke? Yeah. Og så omvende det lidt til nogle sjove historier, man kan bruge, i stedet for at tage det som sådan en stor skamfejltagelse, ikke? Og jeg vil nok også tilføje, at man kan også finde de steder, hvor man føler sig selv tilpasset, for eksempel forening, eller noget, man går op meget i det, for eksempel fodbold, eller man kan godt lide at lave forestillinger eller teater, hvor man føler sig selv hjemme. Så det er et sprogmiljø, ikke? Så fordi man finder sig selv tilpasset, og så omkring med folk, der man kan godt relatere sig til, så skal det nok gå, så skal det nok lære. Ja, det tænker jeg også. Ja. Det, altså, der findes ikke noget, der er umuligt. Ja. Men det der med dialekter i Danmark, det er virkelig en ting. Det har jeg faktisk ikke tænkt. Ja. Hvor kommer den fra?
Alexander, du er fra Aalborg. Har du lært sproget i Aalborg, eller hvorhen? Ja, jeg har lige sagt. Det kommer jo fra Aalborg. Jeg får ofte at vide, hold op, det der synd, du har lært dansk i Randers. Det var bare sådan, okay, hvordan kan jeg vide det synd? Jeg kan tilføje, at dansk dialekt er et af de eneste sprog, hvor du kan lave en hel sætning kun med vokaler. A, A, U, og Ø, I, Å. Ja, hold op. Forstod I det? Nej. Det betyder, at jeg er ude på øen i åen. Okay, for det jamen så har vi lært det. A, A, U, og Ø, I, Å. Ja, har I forstået det? Og det er en sætning, der er kendt, fordi det er en af de eneste sætninger i verden på noget sprog, der kan siges kun med vokaler. Ja, hold op. Wow. Altså, det er helt vildt imponerende. Jeg har mødt mennesker fra andre lande, der har kendt den sætning, og har spurgt mig til den. Ja. Men vi har set også nogle videoer på YouTube, hvor man kommer ligesom til cykelhandel, og så de kan ikke forstå hinanden. Ligesom, han siger noget, den anden han svarer noget, og den anden han ikke forstår. Så Danmark er et lille land med så mange dialekter, men det er også et smukt ting. Fordi det betyder bare, at den har forskellige variationer. Okay. Der findes jo sådan en sjov sætning, man bruger i Danmark for at finde ud af, om man har lært dansk ordentligt. Hvad er det for en sætning? Det er rød grød med fløde, og det er en sætning, der især er svær, fordi den indeholder det danske bløde D, som volder rigtig mange udlændinge svært. Og det er også lyden Ø. Ja, det er rigtigt. Rød grød med fløde. Det er bare til at gennem dagen. Jeg har altså virkelig, jeg tror jeg har brugt 100 gange, før jeg kunne sådan udtale det 100%. Rød grød med fløde. Men der findes også sådan et ord på ukrainsk. Der har vi også Palanitja. Og det er jo Palanitja. Jer ukrainer, der kigger med her, I ved selvfølgelig, hvad Palanitja er. Men hvis til det danske publikum kan vi fortælle, at Palanitja er en form for brød. Og det, der er specielt ved det her ord, det er, at russerne kan ikke finde ud af at udtale det her ord rigtigt, og derfor har man længe brugt det her for at finde ud af, om en person er russer. Ja, det er sådan et kodeord. Kulturel kodning. Hvis en person kan finde ud af at udtale det her ord rigtigt, så er det en ukrainer, eller så er det en ikke ukrainer. Præcis. Enten eller, ikke? Der findes ikke noget. Men Jakob, vi har faktisk, vi vil gerne spørge dig om, hvordan er dit forhold til de folk, for eksempel, der bor i Danmark for x antal år, men ikke taler dansk, for eksempel. Ligesom, hvordan er forholdet til dig? Hvad tænker du om det? Altså, jeg ved, at dansk er et meget svært sprog at lære. Det kan det være, især for at referere til det, jeg lige sagde. Dansk udtale vi kan tage et simpelt eksempel. Du siger på hårdt. Der har du bogstavet Å. Du siger Å og Å. For mange sprog, for eksempel ukrainsk netop, der er der ikke to forskellige udtaler for den samme vokal. Og det er noget, der er rigtig svært for rigtig mange, der lærer dansk. Og det er kun noget, man kan lære ved at øve sig. Men jeg vil stadigvæk gentage, hvad jeg sagde før. Vær ikke bange for at lære for at snakke og lave de fejl, der er nødvendige for at lære. Okay. Var det svar på dit spørgsmål, eller? Ja. For mig for eksempel, hvis jeg kigger tilbage i tiden, jeg har boet i Danmark næsten 19 år, og dengang jeg kom selvfølgelig, så jeg læste på universitetet, så min hovedsprog var engelsk, men det var naturligt for mig, at fordi jeg bor i landet,
så er det et respekt til landet, hvor jeg bor, og til de folk, jeg er med, for eksempel i studie eller til daglig, så viser jeg respekt til dem, at jeg vil gerne sproget. Og plus man interesserer sig for sproget. Så for mig det var mest respekt, også for at være i samfundet, være en del af samfundet. Ja. Men jeg synes også, at det er noget, sådan, jeg virkelig har lært af danskerne, det er det med, når de hører en tale dansk, så bliver man virkelig sådan respekteret, taget godt imod. Og jeg tænker, at vi ukrainer, vi kan tage det til os, fordi jeg tror, at den del, det mangler vi faktisk. Det er det med at kunne tage ukrainer til, fordi at de kan ukrainsk så godt, ikke? Altså, men jeg tænker, jeg håber, du har oplevet lidt respekt for os, fordi du taler ukrainsk. Og jeg tror, alle andre ukrainer, som ser med, de kunne virkelig være glade, hvis du kom med sådan et eller andet budskab på ukrainsk til ukrainer. Якщо я можу вчитися українською мовою, як іноземець, то я вірю, що всі українці можуть говорити українською. Як єдиний народ, кожний українець, котрий не говорить часто українською, є також українець. І для мене це дуже важливо сказати. Wow. Super, det er mega fedt. Tak for det, Jakob. Det tænker jeg, vi sætter oversættelsen på, og det er kæmpe hjerte for os ukrainer. Det er ganske rigtigt. Det er også sådan, vi håber også, at den her budskab, den kommer lige igennem til alle at forstå. Og det er lidt ligesom I har nævnt tidligere der, vi havde sådan et lille ting med de der sprog, og hver eneste podcast, der snakker vi om, at vi forsøger at finde nogle slangs, nogle sjove ord, som er synonymer til den emne, vi taler om. Og den her gang, det er sådan at tale. For eksempel, Alexander, hvor mange synonymer findes det på ukrainsk til ord tale? Говорити? Розмовляти. Det findes rigtig mange. Балакати, теревенити. Але насправді ми вчора знайшли було 149 синонімів. Det var 149 synonymer til ord at tale. Det betyder, at det bare ukrainsk sprog er så stort og rig at overforråde. Hvad så med dansk? Har du sådan et eller andet sjov ord, du kan lære os i forhold til, hvordan kan man lade sige, snakke, tale, kommunikere? At ævle. Ævle, ja, det er sådan rigtig godt dansk ord. Det er meget dansk. At sludre. Sludre, ja. Ej, hvor fint, ja. Sludre for en sladder, det er også. Ja. Det har jeg jo lært faktisk til mit første job i Danmark. Fordi mine kolleger, de sidder i kantinen, og så bagefter siger, nej, de sludrer for en sladder. Og jeg kunne ikke forstå, ligesom, hvad betyder det? Så, ja, det er bare en slang for at snakke om mange ting og mine ting. At plapre. Plapre, ja, det er rigtigt. Ja. Og jeg tænker, vores seere, de har skal også have en mulighed at skrive et eller andet lille kommentar omkring, hvad for en sjov synonym I har til ord snakke eller tale, eller ligesom ukrainsk, говорити чи балакати. Og jeg tænker, at vi sådan runder lidt af, og slutter måske med en sætning fra ukrainsk nutids poetesse, Lina Kostenko, der sagde, nationen dør først, når det mister sproget. Så lad os elske hver især vores sprog. Jeg tænker tak for i dag. Tak for i dag. Tusind tak for, at du er kommet. Og støt vores kanal også. Ja, vi håber for en lille hjerte, subscribe, og så at I kommenterer og ser os igen. Farvel igen. Vi ses. Vi ses. До побачення. До побачення. Ja. Og så vil jeg gerne lige slutte af med en lille
lille sang, som jeg tror, de fleste af jer kender. Ja. Oj, oluzi, tjelvona kalina, pohrelela sha, čohoj naša slavna Ukrajina, zazjojila sha. A my čuju červonu kalinu, pidejmemo, a my našu slavnu Ukrajinu, hej, hej, rozveselimo. Слава Україні! Героям слава!